Yes, okay. Nå. Every step that I take is another mistake. Oh, forresten, hvis I vil snap med mig, så kan I bare add mig på snap. Jeg hedder Pjavni. P-J-A-V-N-I. Add mig. Og så snap til mig. Hej. Godnat. Godnat. Hvad? Hvad? Godnat. Nej. Det skal du i hvert fald ikke bestemme. Hvad kan man lege her? Hvorfor er der ikke nogen, der gider snakke med mig? Hvad laver I? Tror du, du skal nå at hoppe? Ej, okay. No shit. Det var har du aldrig spillet Dead Run før, eller hvad? No shit. Nope. Okay. Det handler om, at der er nogle fælder og sådan noget. Pas på, der er en fælde derinde. Derinde. Bare gå ind der. Nej, gå ind der. Der er ikke nogen fælde der. Det tør jeg ikke. Du sagde, der var en fælde. Du kommer der. Nej, men derhenne. Derhenne. Der, der kan han lukke derinde. Du skal bare ind. Jeg skal bare gå ind. Du skal bare gå ind. Og så... Ja. Nej, du skal ikke gå ind. Bare gå ind. Bare gå ind. Okay, så okay, gør jeg bare ind. Gå ind. Okay, så gør jeg bare ind. Pas på, den der kan gøre sådan, som kan mose. Nej, stop, stop, stop. Ja, jeg er stoppet. Okay, så skal du sådan gå lidt lige ud, så skal du sådan spille skråt op. Sådan er jeg, eller hvad? Bra, præcis. Jeg spørger dig sådan en laser, du kan hoppe over i hjørnet derovre. Du kan hoppe derovre på dem der, de der små runde nogen. Bare hoppe på dem der. Ja, bare hoppe over på dem. Ej, det er lidt dumt, er det ikke? Nej, du kan, kan vi stå på dem? Det var lige ved at gå galt. Jeg skal ramme det der vand der. Jeg skal ramme det der vand der. Hvordan? De der pæle, mens du er liv. Ej, vel! Nå, men vi mister ikke ret meget, bare gå igennem. Bare prøv bare at gå ind i en, for sjov. Au! Det var sgu da 20! De der, de klapper sammen. Åh, de troller. Hvad? Hallo, jeg var ikke engang hoppet nu. Med B og rundt, synes... Nej, men du skal bare blive med B og rundt, synes, så du får fart på de der, de klapper sammen, så dem dør du af. Det er godt, kom til at gå lidt uden. Nej! Nå, kom igen. Jeg var lige ved at lande på den der. Hvad er det for noget? Wow! Det er sådan en gave, du kan få granater og noget. Nu løber jeg vildt hurtigt. Nu dør I! Åh. Hvad laver du? Stop! Ah, det var godt. Det var godt. Ej, det var nederen der. Nej! Okay, pink kan du er tema. Åh oh, nej, hvad skal jeg? Du skal finde den første. Det bliver lidt en udfordring, kan jeg lade mærke. Ah, jeg har fundet den. Nej, hun hopper stærkt hende. Okay. Jeg kan ikke nå det. Jeg var lige ved. Nej, kunne vi ej tryk? Fordi ham der, han skulle lige hoppe derhen først. Kom, hey, alle som spectate siger nu, hun er OP. Og nu gasser jeg hende. Nej, sig. Nu dør hun. Jeg har ikke engang gjort noget. Hvor fanden er jeg tænkt hele tiden? Ej, hvor er du næste, Signe. Ej, fuck. Jeg er pissefuld. Ej, hvad er det her for noget? Ej, pink bjerg! Jeg kan slet ikke se noget med det her. Ej, hej... Nogle drunks. Hej, Captain Potato. Hello. Ja, der står jeg pissefuld. Så er det, fordi du pisser på den. Jeg kan slet ikke se, hvor jeg hopper ind. Hvad siger din mor til det? Det ved jeg ikke. Jeg bor ikke sammen med en. Til din far. Nej, han bor jeg heller ikke sammen med. Jeg bor alene. Hvor gammel er du? Jeg er 17. Så bor du sgu da ikke alene? Jo! Jeg gør! Åh. Jo, jeg gør! Nå ja, det er jo kun de hakket, der bor alene. Jeps! Wow! Du
lugte af lort, så jeg kan se det bedre. Ej, jeg er bare pisse fuld. Er der nogen, der har Snapchat? Skal vi snap? Ja. Ja. Helt sikkert. Ja, ja, I kan bare adde... Sådan. Nu snapper I bare løs.